Vakuum i deres liv forventes at vare cirka 40 minutter, og de får ikke serveret en skid undervejs, og det kan derfor heller ikke byttes. Vi håber, at de kan holde dem vågen. Thank you for sitting Seajoy. Oplysning til borgerne om søfryd. Jeg er kommet for at besigtige deres økologiske legeplads her. Jeg er faktisk opvasket her i foreningen. Hallo der, hvad så? Den er helt i vatterfatter. Give me high five. Hallo? Så er I seje. Ja, det er faktisk med henblik på, at vi skal lege. Altså ikke jeg, er min søn, jeg skal have min lille søn. Vi skal gerne have min søn med til at lege. Fedest! Fedest! Så kommer I lige herud i vores sandkassen og kører en lille beach party. Han er også en lille fyr. Dejligt, at I kunne være deres barnebarn. Brandalarm! Brandalarm! Hvornår? Jo, det er i forbindelse, at han fylder over den lille pus. Vi vil lave lidt skæg for min søn. Efterløn. Efterløn. Så skal han ned med have fingeren ud. Den nakker de lige her i efteråret. Nej, han har aldrig bidt nogen i låret. Skal der knap tænder? Kan du stå på hænder? Kan du stå på hænder? Så er du pisse på mig. Hvad har du gang i? Det var en dreng, ikke en pige. Han leger nogle gange med så jeg så, hvor galt det kan gå,
for altid blev grå. Det er så svært, det er så svært at forstå, når man elsker så få. Jeg er som en drøm, fuglenes sang, lad menneskerne smile hele dagen lang. Så fortæl mig, hvordan kan de mennesker, hvordan kan de foreslå male mit søfred i grå? Så svært at forstå, når man elsker sødt. Det er så svært, det er så svært at forstå. Afregningen bliver forsinket. Hun har desværre fået et sæbeøje. Cirka 8 timer. Hvad skete der lige? Vibeke van der Seefeude, du er kendt for dit enestående arbejde blandt fjerne stammer i Amazones jungle. Men denne gang er ekspeditionen gået til en forstad i udkanten af Aarhus, hvor der i de seneste år har opholdt sig nogle meget specielle mennesker, der lever i en ejendommelig ringformet bebyggelse. Hvordan lykkedes det dig at komme tæt på de på mange måder sky og selvtilstrækkelige mennesker? Ja, en rigtig antropolog tager ud og lever blandt folk, for ligesom at forstå deres vaner og deres skikke og sådan noget. Og det er jo lidt svært. Man kan jo ikke bare sådan lige gå ind i det her sted, og så lige pludselig falde ind i det. Så jeg var nødt til at købe mig ind i fællesskab. Jeg var så heldig at få en ekstra bevilling fra Moskva Museum. Og så købte jeg mig så ind i det her fællesskab. Det er lidt sjovt. Ingen penge, ingen fællesskab. Jeg vil så sige, at jeg synes egentlig, at pengene de er givet godt ud. Nu har jeg jo efterhånden været her i et års tid, og jeg synes, det er mange interessante ting, jeg har fundet ud af om denne her særegne stamme. Du har boet der et års tid og fundet ud af, hvordan stammen har fungeret. Der er tale om en stor familie. Ja, en stor familie. Ja, det synes man jo umiddelbart, men når man sådan lige graver lidt i det, så viser det sig så, at der er tale om 25 meget selvtilstrækkelige individuelle familier. 25 familier. Hvilken slags familier er det? Jamen vi har jo hele spektret lige fra den traditionelle kernefamilie til patchwork. Jeg har lige fået en før virke, det tror jeg. Ja, godt faktisk. Så, ja, altså jeg vil nu advare imod, hvad skal man sige, anstødeligt materiale, fordi det er meget særegen stamme. Altså, jeg vil sige, jeg har ikke oplevet nogen af de steder, jeg har været i Amazonas blandt forskellige. Det gik så godt. Kejser på mit slot. Og blev millionær. En nabo sagde, ved du
arm. Jeg kunne rejse verden rundt og købe en ny bil. Vælte i wellness og tøj i den hotte stil. Så var det slut. Det er den slags, der sker. Og min nabo, ja han bor her ikke mere. Jeg kunne rejse verden rundt og købe en ny bil. Vælte i wellness og tøj i den hotte stil. Nu står jeg her. Det går rigtig skidt. Og banken den siger at Svar med et spørgsmålstegn. Her bliver luften af historiens vingesus. Og citater, som for altid vil være ætset ind i historiens lag på lag af varianter af søfrødblod. hold kæft, mand, hvor er jeg spændt. Det er jeg altså også, far. Det her bliver så. Det er så fedt. Nå, det nu ikke kan blive os. Ja, det er selvfølgelig rigtig godt, ja. Nej, vi har jo tilfødt faktor. Hvad? Ja. Jeg tror, der publikum sidder der fuldstændig vildt spændt. Ja. Det er også ret dejligt publikum, vi har med os, jo. Ja, det er. Lad os bare gå i gang. Jo, lad os gå i gang. Hvem har vi der? Har du en første? Søren! Søren er god aften. God aften. Hjertelig velkommen. Og hvad har du så at byde på? Du har søfrød faktor. Jeg har søfrød faktor. Jeg kan lave mad. Ja. Jeg kan lave hele 3 forskellige retter. Jamen lad os da høre, Søren. Ja, jeg kan lave en risret med grøntsager og med lidt soja i, og lidt appelsin og lidt kylling. Og det smager helt vildt rundt. Men kan du mere? Ja, jeg kan lave en grøntsagsret, som består af svampe og avocado og andre gode grøntsager og appelsiner. Så med ris til, og så lidt soja. En lille smule kylling i. Og det smager vidunderligt. Det lyder lækkert, Søren. Det er ikke det, men lige en tredje. Lad os få den. Vi skal lige med søfrød faktor. Ja, så